Så er vi tilbage igen. Ja. Velkommen til. Vi er nu i gang med dubbelrunden i kampen mellem Tyskland og Frankrig. Tiden er lige startet nu her, 10:05. Flot skud af Mathias. Vi kommer ind her. Kampen er lige startet. Stillingen er stadig nu. Væsen blev skudt ud før. Hvem når det? Det var ikke helt tilsigtet, men var bestemt til tyskernes fordel. I dameduplen bliver der snakket med coachen om, hvad der skal gøres. To i kugler. Bravo, Daniel. Der ligger tre kugler på banen. Det er de tre, I kan se. Selvom kampen er på tid, så er de flinke til at vente på hinanden, hvis der skal skydes, eller der skal. Nu er det damerne, der står og venter på, der bliver skudt. Og først der samler hun ligesom ringen op. Ja, der er meget hensyntagen til hinanden. Simpelthen for at få det perfekte skud, eller det perfekte indlæg. Et point til Frankrigs dame.
3 point til Frankrig. 3 point. Eller France. Her har vi en gris, som simpelthen ligger. Nå, okay. På den anden side af snoren. Og de vælger dog at lægge den ind. Damerne fik målt et udkast til risen, og den ligger på 10 meter. Indlæg for den her, som ligger 60 cm til højre for risen. Flot Peru. Ud fra Mathias. Nu går Mathias' kugle ud, men Frankrigs kugle bliver på banen ca. 30 cm fra bagkanten. Så er det Daniel. Godt skud af tyskernes dame Eileen. Et skud på 10 meter. Og den siger klokken klart.
Nej, det bliver 12-6. Flot skud igen fra den tyske dame lige. Se, at de damernes gruppe med Katrine og Maria, hun spiller her på siden af, der møder Belgien. Der har de lige reduceret med 5 point, som så stiger 7-0 til Danmark. Godt gået, Maria og Katrine. Lidt uheldig kontra. Skud ud til Kante. To point til Frankrig. Sank på France. Indlæg, der er cirka 50-60 cm foran. Den er så nede på 50 cm fra. Forbi fra det franske hold. Der var en måling inden i. I damernes dubbel. Der blev udlignet damedublen herinde. 2 point til Tyskland, 1 til Frankrig. Det blev Almania og for France.
Mathias skyder på ben. I herrekampen her har vi en kugle på banen. Den ligger her. En kugle tilbage hos Philip Pate. Tre kugler hos tyskerne. Flot Caro. Vi har stadigvæk en kugle liggende helt hernede. Der. Den er inde. Tre point til Tyskland. Trois points à Allemagne. Cinq pour France. Så fik vi lidt af damernes bane med. Vi har haft et par målinger, så der er stillingen 2 for Tyskland og 1 til Frankrig. Three point for Germany and 5 to France. Bravo. Flot Caro. De to kampe her er de sidste i deres holdkamp Tyskland-Frankrig. Flot skud fra Mathias. Welcome. We try our best to stream as much as we can. Indlæg fra Philip Kanté, der ligger ca. 60 til højre på grisen. Mathias er ved for at skyde. Ups, den skal ud af banen. Kom den også. Tyskland har 2 på banen. 3 kugler igen.
Philip ligger, laver et indlæg, der ligger 80 bag ved grisen. Bravo, Martin. Flot, Peru. Der er Tyskland 3 kugler liggende på banen. Igen her hen til damernes bane herovre, der skal skydes. Det gav 1 point til Frankrig. Damernes double. 2-2. Dø. Pole ladies match female. Kampen mellem Danmark og Belgien er stillingen 7-3 til Katrine og Maria. Her har vi så et udsnit af en fransk spillerdragt. Sort, rød og hvid. Og se, at hun spiller med, du må ikke hænge mig, jeg tror, det er de italienske kugler med røde prikker. Jeg ved, de også forhandles i Sverige. Nå, vi fik vores billede tilbage her. Bravo, Daniel. Og Daniel. En kugle tilbage. Bravo. Ja. Super runde til Tyskland. Fem point. Quit pour Allemagne. Sang pour France. 8-5 er stillingen Tyskland-Frankrig i herredublen. Daniel lægger ud med indlæg fra Tyskland. Og det ender ca. 50 cm foran grisen. Damernes kommer op ind. Flot skud fra Frankrig. Der er en kugle på banen. Der er lige en flyver. Den franske kugle. Cirka 40-50 cm ind til grisen.
igen. Nu ligger vi en, har vi en kugle her. Og ligger også. Daniel har en kugle tilbage, Mathias har tre. Philip står med to. Og jeg tror, de har tre franke, tre kugler igen. Super indlæg. Og Daniel? Prisen. Så røg ud. Stillingen stadigvæk. 8-5 til Tyskland. Godt skud for Aline. Et indlæg cirka 50 cm foran grisen. Den bliver bygget til en kæro. Det var et fat skud. Bravo. Godt kommet igen, Mathias. Og igen til Frankrigs spiller igen. Godt indlæg af Aline. Stillingen er 2-2. Damedublen. Der skulle lige en måling til, for at Frankrig kunne få 2 point i damernes dubbel. Stillingen er 4-2. Det gjorde bare, at Tysklands kugle kom tættere på.
det er jo helt skuddet, når det er lidt pænset. Den ligger cirka 40 cm fra. Peter. Lidt flat hud af Eileen, som sidder lige til venstre for. Okay, vi skulle til siden af igen. Matze, ganz stark. Så kom der et flot skud fra Mathias af, for ligesom lagt sig ind bag ved grisen. En kugle tilbage hos Frankrig. Indlæg. Jeg tror, det lige vælter ud til siden. Nå, det var afgjort. Et point til Tyskland. Og fra Pyr Almanje. Top. Du sidder lige over. Og flot kæve. Mathias, hvis du sidder lige ved siden af. Allee, der sidder. Bravo, Mads. Der var den der. Flot kæro. 20 cm. Igen. Kristalen skulle lige have taget et hul der. Flot skud. Kommer til at ligge 1,20 meter foran.
Og så har vi en liggende her. Meningen var deres franske kugle skulle, eller frankrigs kugle skulle ud. Den stoppede sådan et stykke her før baglinjen. Og er altså den, der ligger. Der er 3 meter ind til grisen. Belgien, hvor Maria og Katrine spiller, er stillingen 7-7. Hold inde i kvadranien, som ligger 60-70 cm bag i grisen. Og hvis der bliver skudt, så skal den jo ud og ned blandt ud af banen. Og det kommer nu. Vi har 3 kugler liggende her nu. Og der er stadig 3 meter ind til grisen. Sie wird kurz machen. Den tyske Coach siger, den skal ikke blive for kort. Og der er heldigvis stadig smil på læberne. Den ligger så 1,20 meter foran. Det er jo simpelthen taktisk spil, at hvis den skal skyde, så skal den jo enten ud på siden eller hele vejen igennem banen. En damedukken her sætter lige en, der er for kort. Vi har Philippe Canté i ringen, og skyder ved siden af. Stadigvæk en anelse for kort på Eileens skud. Og den bliver på banen. Og i herredublen var der 4 point. Stillingen nu er 9-9. Nøf, nøf. Vi kunne
family, cis, barns and dø af manden. Philip Quintel laver et indlæg, som er 50 cm bag ved grisen. Igen meget hensyntagen til som om Eileen skal lægge ind. Daniels kugle bliver lidt for kort. Og der bliver samtidig højtaleren sagt, der er 1 minut igen. Og 1 minut. Så lød klokken, så er runden færdig. Flot indlæg af Daniel. Det er en spændende afslutning her på herrenestubbe. Den står 9-9. Nøf, nøf. The gentlemen's. Kun lige snittet. Man kan sige, at Frankrigs damer har ikke travlt. De har vundet 6. Nej, der har de ikke. Stillingen er 6-4, 6-2. Flot indlæg. De har byttet Tysklands damer. Nøf, nøf, nøgen, nøgen. 1 point til hver af holdene. Damerne rådfører sig lige med træneren her. Hvordan og hvorledes de har mulighed for at lave 4 point. Thank you.
Nej, det ved jeg ikke rigtigt. Ja, flot. Højt indlæg i skud og lignende. Den sidder lige en anelse til venstre. Så er det slut. Frankrig vinder. Jeg tror 7. På France. Der er nu 15 minutters pause. Og så er vi i gang igen. Kig med, så ses vi. Tak for nu.